Hej og velkommen til SOS Matematik. Yes, i dag skal vi lave nogle beviser for de tre regler i logaritme. Jeg starter med at bevise den første. Ja, og så her i SOS Matematik gentager vi ting, så folk forstår, hvad vi gør. Så jeg kommer også til at lave de tre forskellige logaritmebeviser. Men William starter her. Skide fedt. Okay, så det første prøver at bevise, det er ln ln a gange b er lige med ln til a er plus ln til b. Så bare lige for at få en ting på rette. Det her skal give det der, der skal omskrives til det der. Så det starter vi bare med at gøre. Så vi starter med at sige ln a gange b. Og det skriver vi op på den her måde, at vi siger ln parentes e forhøjet i ln til a. Og grunden til at gøre det, det er fordi, at det kan man godt. Det er en anden måde at skrive a på her med ln til a. Og så siger vi også lige gange e forhøjet i ln b. Så igen, altså der står præcis det samme de der to steder, bortset fra at vi bare har omskrevet a og b herovre. Okay, næste. Lad os se her. Sådan kan vi omskrive vores e forhøjet i ln til a gange e forhøjet i ln til b til simpelthen bare helt vildt simpelt e forhøjet i ln til a plus ln til b. Yes. Og så videre fra det her, så udligner e og ln bare hinanden, og parenteserne udligner hinanden. Så vi er til sidst står vi med ln til a plus ln til b. Ergo er beviset, har vi bevist reglen. For at lige repetere det, William sagde, så starter vi igen her med at skrive logaritmen op. Først er det ln a parentes a gange b er lige med ln a plus ln b. Formålet med det her er så at få gange over til plus, så altså det er sådan logaritmen fungerer. Så hvis vi går linjen længere ned, så vi så ln a gange b. Så siger vi så ln parentes start e forhøjet ln a gange med e ln b. Og det er simpelthen for, altså det står ln a er det samme som bare a normalt, og det samme med ln b, men det er bare en anden måde at skrive det på. Videre ned kommer vi så herned, hvor vi siger ln, eller vi kan jo bare sige lige med nu, ln parentes start e her, ln a plus ln b. Parentes slut. Det vi så gerne vil nu, det er at vi gerne vil have resultatet, eller logaritmen her til at stå ned, så vi kan få regnestykket færdigt. Så det man gør, det er at simpelthen trække e, ophæver e sammen med ln, så de to bliver fjernet sammen med parenteserne, og til sidst kommer der så stå til at stå ln a plus ln ln b. Og sådan beviser man logaritmen 1.
Skide det. Yes. Så jeg vil gerne lige lave beviset for regel nummer 2. Og logaritmen for den regel ser således ud. Ln A med B. Bum. Yes. Og det vil vi gerne have til at give Ln til A minus Ln til B. Yes. Så vi starter sådan lidt ud ligesom den første. Og så omskriver vi A og B til Eulers tal for hævet i det så gældende tal eller bogstav. Så vi siger Ln E ophævet i Ln til A divideret med E ophævet i Ln til B. Yes. Skide fedt. Så omskriver vi det til Ln parentes E forhøjet i Ln til A og minus Ln til B. Så vi har omskrevet Ln parentes E forhøjet i Ln til A divideret med E forhøjet i Ln til B. Glem den der. Og så kan vi omskrive det til Ln parentes E forhøjet i Ln til A minus Ln til B. Og fordi at vi har skrevet det på den her måde, kan vi simpelthen ophæver E og Ln hinanden. Så vi gør bare lige hurtigt sådan her. Og så kan vi jo ophæve selvfølgelig parentesen af sig selv, når det bare er sådan der. Og vi står til sidst med resultatet. Ln til A minus Ln til B. Og det er så vores bevis for regel nummer 2. Yes. Nu vil jeg også bevise Ln, eller det anden logaritme bevis her, regneregel. Så det er ligesom, den er næsten som den første. Næsten. Den minder meget om den første. Så vi starter her med at sige Ln A divideret med B er lige med Ln parentes A minus Ln parentes B. Så til sidst vil vi gerne have det her svar. Det vi starter med, det er, at vi siger Ln A B er lige med Ln parentes start. Så bruger vi så Eulers tal, som er E, og det er ligesom pi, sådan transcendent tal, tror jeg det hed, hvor værdien, hvis man afkorter værdien, eller alle de decimaler, er cirka 2,718, sådan cirka. E, og så ophøjet i Ln A, og det samme gør vi så her med E, ophævet i Ln B. Så, ja. Så går vi så videre nu, til vi lige med Ln parentes start E parentes start E ophævet i Ln A minus Ln B. Og grunden til, at jeg ikke bare kan fjerne de to E her i starten, eller ophæve dem begge to, det er, at der står en Ln, så der bliver altså to E'er og et Ln, så derfor kan de ikke bare ophæves. Så hernede, så skal vi have svaret, eller det vi gerne vil have, og det gør vi simpelthen ved at bare ophæve E'et med Ln, den er en af hver nu, og det samme gør vi her med parenteserne, de bliver også ophævet. Så det resultatet, som vi gerne vil have, bliver Ln A minus Ln B. Så det er beviset for logaritme 2 regneregel. Anden regneregel. Yes. Jeg skal lave beviset for regel nummer 3 nu.
Og den er lidt spændende. Til at starte med, så kigger vi på algoritmen ln, lad os lige se, i a, ln til a forhøjet i x. Ja, og det vil vi gerne til at give x gange logaritmen til a. Altså ln til a. Så vi starter med at sige ln parentes hvad står der? Der står e forhøjet til ln til a for i a forhøjet i x. Og det gør vi, fordi at vi har mulighed for at omskrive vores a, som vi har gjort på alle de andre, og så får vi, vores tal lige her. Når vi så går lidt videre, så siger vi ln parentes hvad var det? Eulerstal til forhøjet i x gange ln til a. Yes. Og så er vi igen ude i det her, hvor det er, vi kan sige, at e Eulerstal og ln, de udligner hinanden, eller de afløser hinanden. Dem fjerner vi så bare. Så skal vi også fjerne parenteserne her. Så til sidst kommer det til at se ud som x gange ln til a. Yes. Og det er så beviset for regel nummer 3. Yes, jeg skal så bevise den sidste regel. Tredje regel i logaritmen. Og det vi starter med, det er, at vi siger ln a i x'en. Det er lige med det vi gerne vil have. Eller det vi gerne vil have det til ende med. Ln altså x gange med ln a. Så det er første linje. Så går vi ned i anden linje, hvor vi gerne vil have på et bevis, eller vi vil gerne videre i beviset. Så vi siger ln, parentes start. Så har vi x herovre, så endnu et parentes her, hvor vi skriver e, og eller stal, ophøjet i ln a. Og det vi så gerne vil nu, da vi gerne vil have x'en ind i den her parentes, så vi har en parentes, og vi kan komme videre i beviset. Så vi siger lige med ln, parentes start, e, og så siger vi så x ophøjet i x gange ln a. Sådan der, så vi kan dele her. Og så til sidst skal vi så have resultatet, og igen så kan vi så ophæve e og ln, så det nu og parenteserne er ophævet sådan, så det bliver nu bare resultatet heroppe, x gange lna, eller lna, parentes lna, og det er så beviset for tredje regel i logaritmer. Ja, det har så været vores forløb i SOS Matematik. Ja. Vi takker fordi, at du så med, og jeg håber, at du har lært meget. Præcis. Skriv til os, Willem eller August, eller skriv til Ulrik. Vi kan komme ud som tutor og opløfte jeres karakterer. Præcis. Ha' en god dag.